De her nyheder lige ind. Tusindvis af mystiske bokser er dukket op på gaderne i omkring København. Vores reporter, Kirsten Andersen, har besøgt live. Hej Lars. Som du kan se, så er parkerne virkelig begyndt at fylde op her på Rådhuspladsen. Og det her, det ved vi, fordi at parkerne er baseret på beslutningstagerne fra det københavnske topmøde. Ingen endnu har kunnet konkludere, hvad parkernes indhold, og samtidig bliver flere. Det er simpelthen levende, de her parker. Det er så forstå. Jeg vil have, at du finder det her, fordi det her, det er helt vildt. Nej, for det er Rådhuspladsen og levende parker, det er sgu aldrig nogensinde, jeg skulle opleve. Så vil jeg derude, som sådan har fået med for nu, at fortælle, at jeg er i København, hvor tusinder af parker er i fuld gang med på Rådhuspladsen. De kan bedst beskrive som en slags parkeløster. Jeg vil nu prøve at tale til en af dem. Parke, kan du fortælle mig, hvad du laver her, og hvem du er? Jeg er så blevet informeret om, at de her oprør vil fortsætte indtil og under topmødet i december. I skal blive en del af det her fredsfyldte oprør og stemme jeres egen parke. Wow, jeg kan næsten ikke tro mine egne øjne fra Rådhuspladsen. Er det måske en ændring i miljøpolitik, der sker her? Følg med, det er op til jer. Følg på Twitter eller Facebook. Vi er tilbage efter pause fra København.